Yes. F**k, så vi æder den der ud med dig. Hvad? F**k, god nathistorie egentlig. Oh, yes, I'm f***ing free. Hvor fanden er det? Yes, hvor er det lift? Du skal gerne ind i bilen. Ja, ind i bilen. Kom så. Så det nu ind i bilen. Ja, jeg står med Lucy lige nu. Nu må I fandme stoppe. Yes. Og den der vej der. Nu er jeg væk. Hvor fik vi stil i armen. Jeg vidste, at min ægte passion det var at være ambulance. For fanden min dør! Nå, okay, nu skal jeg bare til far selv lidt i. Nej, jeg skal lose the cops. Jeg kan godt komme op og skubbe dig lidt der. Hey yo, what the fuck? Okay, ja. Jeg har en plan A, plan B og jeg har en plan C. Det er tre planer mere, end jeg har. Hvor mange af dem indeholder sprængstoffer? Kun B. Fuck, hvad hedder den lige med det egentlig gage? Jeg ved ikke, hvordan du sådan ranker det der system der på. Der, fordi det eneste, jeg kan høre, det er bare piu, og det er bare, åh, oh, den er gage. Yes! Det mener du ikke. Jeg tror, jeg går op ud af, hvordan vi kører ind. One eternity later. Ej, ved du hvad, det var mig, jeg blev kidnappet af et tog. Er ikke værd racistisk, Philip? Oj. Det er heller ikke. Kan du det? Jeg ved da ikke, hvordan bo han slår sin femtaller. Åh, oh, der er tog! Åh! Oh! Åh, oh, Beaten. Det er godt, du er her. Nå, oh, det var ikke godt, du var her, hva'? Jeg kan se, at dig kører ud på vejen. Nej, jeg kører... Jeg leger englænder. Jeg er ude på vejen. Du skulle da ikke lave krig med Bo's nationalitet. Jo, vi er fucked herovre. Jeg håber ikke, at jeg skal til det her. That's like, fucking mean. You can't say that's that. That's intolerant. Say you're sorry! Men... Ej, pis! Jeg lever! Jeg lever! Møj. Beaten. Åh, så er det. Jeg kan ikke rigtig springe i luften. Men, eller kan jeg egentlig det? Åh, okay. F**k, hvor ser jeg gangster ud? Hvor fanden er Philip? Hva? Hvor fanden er du bare henne? En til missionen. Nå, no. Den anden vej. Nå. No. Hvad? Jo, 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 jo. Okay. Don't worry, I am here. Jeg var lige næsten mig. Who want lift? Jeg er stolt af dig. Du kører i en Ferrari. Jamen, det var faktisk ved du heller, jeg bestilte den her, så... Hvad sagde du? Hvem er her? Hvor er jeg? Bo, hvor er du? Jeg ved det ikke. Bo, han har dræbt sig så mange gange, så han ved ikke, hvor han spawner mere. Men der er en elevator her, jeg ved ikke, om jeg skal tage den. Okay, jeg tog den. Nej, nej. Nej, du skød! Jeg skød ikke jetten! Ja, det har jeg også sagt, Bo. Nej, jeg skød den sige, at jeg holdt ved siden af. Ja. Fucking... Jeg lige vort. Jeg kan ikke mere. Så dø da! Hold værdi, I'll take them! Du kan bare ikke finde ud af andet end kamikaze, for nu kan du det. Du har søgt en fucking våben på det der. Det er ikke vigtigt. Men skal vi egentlig bare skyde nogle folk, og så bare gå igennem der? Vi skal ind og gennemsøge lige, og så skal vi skyde os op og hacke en computer, som Nord-computer. Jeg skyder. Det er en Nord-computer. Det er helt tilbage til Windows 1. Så jeg får lov til at skyde en masse.
Hvor han dræber ham, Philip sparker ham bagefter. Nej, men... Nej, men så siger jeg ikke, hvorfor spiller Forza sådan noget badass musik, der bare kommer, når brugeren dræber ham, så kommer Philip ham bagefter. Yeah, yeah. Hello there. Du var så tæt på at komme. Ja, det er hård nok, hård nok. Vent, jeg glemte at give mig de to skønne. Fuck sake. Boom, boom, puff! Han kan slet ikke bare hoppe ud. Det kan man slet ikke gøre. Han dør sgu da. Nej. Hvem er det, der kopierer mit outfit? Du kan. Au, okay, oh, sorry, jeg prøvede bare ligesom dig, chef. Hvad bedre? Nå, nu skal I rigtig dø, hva? Nej! Ej! Fuck, hvad skal man være dum? Sådan! Yes! Hey, skyder. Jeg kan også bare holde oven på deres spørg, yes. Det virker vel også. Nå, ej, det her, det her, det giver mig trauma. Det var her, hvor jeg fandt ud af, at vodka var lavet kartofler. Ja. Yes, jeg har også. Bare med stil. Fuck, hvor er jeg? Ja, alle dør. Jamen, jeg er lige lidt højere op. Jeg er også lige ved at lande. Jeg er også ved at lande op. Jeg har kommet lidt rundt i cirkler for lige at finde den rigtige måde. Helt sikkert. Hov. Hvad var det for en... Fuck, der er lærer. Hvad var det for en lyd? Boom! Hjalte landet. Hej, dreng. Jeg hader dig.